Vi lavede en masse undersøgelser i sidste uge, og de viser sig desværre, at det ikke ser særlig godt ud. Hvorfor kan du egentlig ikke sove? Tanken om, at du måske er det menneske, jeg tilbringer de sidste dage i mit liv sammen med. Jeg vil så gerne have. Hun havde med lidt med, som fortalte, at de havde været en del af den her gruppe unge mennesker, som har fået en helt forvrænget idé. Ja, jeg dropper ud, og så flytter jeg sgu. Må du overhovedet tale med dine patienter om den slags her? Jeg tror, det er den bedste medicin, jeg kan give dig. Må jeg ikke få lov til at give dig en ordentlig introduktion? Rose, du er netop aktuel med din anden digtsamling. Du er god til historien. Jeg er ikke overbevist om. Den eneste grund til, at du er lykkelig, det er fordi, du er ignorant. Der var den her pige, som jeg stod på i et af mit praktikforløb. Det var ikke ligefrem en historie til ungdommens fordel. Jeg tror bare, at det at være ung i dag er anderledes. Så er det altså ikke så svært at træde siden af. Stadig ikke, hvad der skal blive af mig. Sygeplejersken er 25. Hun er smuk og dum.